Jamen, jeg skal snakke om rigsfællesskabet, og der ligger også noget undervisningsmateriale. Jeg lavede en med Bent, hvad er det nu, han hedder til efternavn. Den ligger en del år tilbage nu. Jeg kommer også lidt ind på nogle nyere udgivelser, som måske kunne være relevante for jer, og noget andet materiale. Men setupet bliver, jeg ævler lidt, og så er der tid til spørgsmål. Så det går jeg i gang med, altså at ævle. Jeg vil lige beskrive lidt omkring den historiske baggrund for alt det her, vi har i dag. Altså vi har jo en indvandring fra Canada omkring 1100-1200 med Inuit. Og i forvejen var der nogle Dorset-folk, Grønlands Dorset i det nordvestlige Grønland. Og du havde jo også nordboerne fra omkring 985. Så der var jo en periode, hvor der var 3 forskellige kulturer i Grønland. Og efterhånden forsvinder Dorset, og sidenhen forsvinder nordboerne, og så er det Inuit, som bebor hele Grønland. Og så er der jo et link til Danmark igennem Island og Norge, hvor den, altså tvillingeriget Danmark-Norge i 1700-tallet genetablerer kontakt. Det er jo Hans Egede, som kommer for at finde nordboerne og opdatere deres kristne tro. Man havde jo haft en reformation i 1500-tallet, og ja, Hans Egede tager sig op for at lede efter nordboerne. Altså man troede faktisk helt indtil 1830'erne, at man kunne finde nordboerne et eller andet sted i Grønland. Måske i Østgrønland. Men altså det viser så, at de er forsvundet i løbet af 1400-tallet. Formentlig udvandret, fordi klimaet er blevet forværret, taget til Island og Norge, hvor der jo er en masse ødegårde efter den sorte død i 1300-tallet. Så det er noget, der er gået ubemærket hen. Og man har jo en eller anden tro på, at der var nordboer i Grønland, altså der i 1700-tallet og så helt op til 1830'erne. Men det er der så ikke, og så Hans Egede koncentrerer sig så på den inuitbefolkning, der er i Vestgrønland i første omgang. Sidenhen kommer forbindelsen til Østgrønland i 1880'erne med Gustav Holms hundebådsekspedition. Der var flere forsøg på at få kontakt med den gruppe, der levede i området omkring Tasiilaq, men også andre steder på østkysten. Men det er jo så først permanent i 1880'erne, og så kommer der det man kalder en koloni i Ammassalik eller Tasiilaq i 1894. Og så har man den der varige kontakt. Thule og Vanuatu bliver endnu senere, det er først omkring 1909, man får en mere permanent kontakt igennem en grønlandsk præst, der tager op. Og i 1910 etablerer Knud Rasmussen og Peter Frøken så en handelsstation i det, der hedder Uummannaq, men omkring Thule. Og der kommer så den der varige kontakt. Lidt specielt omkring Thule-området er jo det her med, at man har et privat foretagende, som står for handelsforbindelsen. Det er først i 1930'erne, at staten går ind og overtager altså den der forbindelse, der er på handelsfronten. Og Knud Rasmussen er også i stand til at generere en del indtægter på den handelsstation. Han har der, han finansierer sine Thule-ekspeditioner. Det ender jo med at blive 6 eller 7, som er finansieret fra den tilstedeværelse, han havde i Thule-området. Så det har genereret indtægter. Men staten går så ind i 1937 endeligt. Men før det er der så også etableret noget, der hedder fangerråd i Østgrønland, i Dokkedormit og i Tasiilaq, og så et i Thule-området. Men det jeg vil snakke lidt mere om, det er jo så den vestgrønlandske del af det. Du har så også grundlovsændringen i 53, hvor Grønland bliver en ligestillet del af det danske rige, ikke længere en koloni. Og det er jo noget, der stadig er meget politisk bevågenhed omkring. Altså blev man snydt ind i den her relation
gik man ind i det med åbne øjne fra Grønlands side, og hvad for nogle interesser var der fra dansk side i at fastholde Grønland som en del af det danske rige. Der er lavet udredninger omkring hele det her, altså historiske udredninger, men der er også måske behov for mere. Inatsisartut har i hvert fald barslet med en udredning omkring hele forløbet op imod 1953. Men i hvert fald så har du en modernisering, som kører. Man har tæt tilknytning mellem Grønland og Danmark efter 53. Du har en idé om, at du kan omforme det grønlandske samfund ind til et slags Norddanmark. Og det er jo med nogle linjer, man stadig bakser med i dag, eller som stadig er ganske prægnante. Altså den her idé om, at man skulle blive til noget andet. At det, man havde, var ikke godt nok. Sproget, kulturen skulle være noget andet. Og der får du jo også en modbevægelse i 60'erne i første omgang med grønlandske studerende i Danmark, med Unge Grønlænders Råd, og sidenhen får du så også yngre politikere ind i landsråd og i det danske folketing. Og der kommer ønskerne om hjemmestyre så frem relativt tydeligt i 70'erne med Moses Olsen. Og så har du en proces i 70'erne, hvor man så kigger på, hvordan man kan opbygge sådan et det her hjemmestyre. Og det bliver så en realitet i 79. Man bliver altså inden for rammerne af hjemmestyreloven med kompetence til at styre udviklingen. Der er jo stadig en række områder, som er under dansk ansvar, men på en række andre fronter, der er det med Grønlands ansvar i sidste ende. Der er også det her med, at man med hjemmestyret, når man overtager et sagsområde, så følger der penge med, og det er jo så baggrunden for bloktilskud i dag. I start 0'erne, der så, altså på mange fronter er man jo færdig med den proces, som der bliver lagt op til i hjemmestyreopbygning. Altså man har overtaget de områder, som man noterede i forarbejdet til. Og der går man så skridtet videre. Man indleder selvstyrekommissionen. Man arbejder i altså relativt lang tid også det samme som i opbygning af hjemmestyret med den her i første omgang grønlandske kommission, og så sidenhen fælles grønlandsk-dansk, og der formulerer man så det, der ender med at blive selvstyreordningen. Og nok det mest markante i den henseende, det er, at man bliver anerkendt som et folk i henhold til folkeretten med ret til selvbestemmelse. Og det står jo så også beskrevet i selvstyreloven. Og meget apropos er det jo også den overordnede politiske prioritet, man har fra Grønlands side, og har haft i rigtig mange år. Noget andet er så, hvordan man når til det her stadie, hvor man kan gå skridtet videre. Og det man så kan altså bruge det historiske til, det er jo også at se nogle af de ting, der går igen. Altså hvordan er det, man fra Grønlands side og fra dansk side ser hinanden. Og jeg vil jo våge at påstå, at der er nogle ting, som selvom de har mange år på banen, stadig kendetegner hver enkelt gruppe. Altså at man fra tidlig tid, altså fra Hans Egede frem, havde en idé om fra koloniadministrationens side, at man altså den grønlandske befolkning skulle være et sælfangersamfund. Og der var baggrunden jo det her med, at tran blev omformet til en olie, man solgte på det europæiske marked. Så der var alle gode grunde til, at man fastholdt det grønlandske samfund som et sælfangersamfund. Og der er der jo den her altså ændring i tankegangen og start 1900, hvor man ser, at der er nogle problemer. Man har også fundet olie i undergrunden, som man så erstatter for eksempel olien fra sæltran med, som giver altså vedvarende underskud på koloniøkonomien, og der anerkender man, at man skal gøre noget andet. Og der blev så opstartet forsøgsfiskeri, der bliver opstartet forsøg med forhold. Der bliver egentlig ikke åbnet særlig meget for uddannelse af grønlændere i Grønland, men der er egentlig på rigtig mange fronter
en bevægelse i det grønlandske samfund. Du har Berejikeniat, som kører med sådan en vækkelsestanke om, at man skal blive mere oplyst, man skal tage ansvar, og man også skal arbejde hen imod, altså åbne op og blive moderniseret. Så jeg vil sige, det her med, at man har nogle forskellige roller, er til dels rigtigt. Jeg tror egentlig, man fra Grønlands side relativt tidligt ser, at der er brug for en anden måde at gøre tingene på, at man gerne vil uddanne sig, man vil gerne altså for eksempel bruge det danske sprog til at fremme udviklingen, til at øge vidensniveauet, til at få adgang til en større verden. Og der er det mere, at man fra koloniadministrationens side har en meget konservativ tilgang til, at det må ikke gå for hurtigt, fordi hvis det gør det, så risikerer man, at samfundet kollapser. Og den her beskyttelsestanke, man har fra dansk side, om at man værner om et skrøbeligt samfund med nogle ikke særlig kapable mennesker, i hvert fald ikke i sådan en civilisatorisk henseende, at det er noget af det vigtigste, man kan gøre fra dansk side. Og den synes jeg godt, man kan se i nogle sammenhæng, når man hører danske meldinger om Grønland. Altså det her med, at man kan ikke klare sig selv. Forholdene er for svære, afstanden er for store, man er for få, og alt det der. Men det, der er i selvstyreloven, det er jo, det er ikke op til Danmark at afgøre. Det er en suveræn grønlandsbeslutning om man bliver selvstændig. Så det er jo meget, meget opløftende. Og så vil jeg sige, noget af det, som jo også bliver diskuteret den dag i dag, det er jo, altså, hvordan hjælper man hinanden? Hvilken gavn har man af hinanden? Hvilke interesser er der fra dansk side i fastholdelsen af Grønland? Og det samme den anden vej. Altså, hvad for nogle interesser havde den grønlandske befolkning i relation til Danmark? Og der er jo helt klart nogle ting, som også skal frem i lyset, at selvfølgelig havde Danmark som koloniherre i Grønland interesse i at tjene penge i Grønland. Altså meget godt eksempel er jo den her Krølit-dokumentar, der kom i foråret, og Soja, som jo har været meget svær at sluge fra visse folks side i Danmark, men jeg tror på, at man skal have tingene frem i lyset, og så kan man snakke sammen på et ordentligt grundlag, i stedet for at man skal undlade at sige ting af frygt for at såre modparten. Det bør være muligt at kunne snakke sammen. Måske også finde en ny måde at snakke sammen på. Som jeg var inde på tidligere, så var der jo en moderniseringsperiode så i 50'erne frem, hvor man for alvor ville lave et nyt samfund i Grønland. Det var tanken at bevæge sig mod et dansk stade, at man skulle være et moderne velfærdssamfund, man skulle være et civiliseret samfund, man skulle opbygge altså samfundet på helt andre præmisser end det traditionelle, lukkede, beskyttede samfund, man havde før en verdenskrig. Og der er det jo det her, altså moderniseringen indebærer også koncentration af befolkningen, koncentrationspolitikken gælder, og der er jo tanken om danisering, at man skal blive dansk, kulturelt, sprogligt, for at blive altså parat til en moderne verden. Og det er jo noget, som bliver taget op jævnligt, som jeg også tror har en stor effekt på, hvordan samfundet fungerer i dag. Altså der kommer, som vi var inde på tidligere, en modbevægelse i 60'erne og 70'erne. Men det er med, at man bliver udlagt som anden rang, som ikke er god nok, det er ikke en rar følelse, og det er noget, man synes jeg skal forholde sig til og snakke om. Og der er jo blandt andet Forsoningskommissionen, der kørte for en hel del år siden, som også tog fat på det her med, at man åbner op, at man snakker om de oplevelser, der har været, og hvad for nogle konsekvenser, der har været på den baggrund. Og det samme med spiralkampagnen, som lige er blevet afsluttet, og der mangler jo den her rapport om menneskerettighedsaspektet. Altså det er vigtigt at få tingene frem og få den undersøgt. Og så kan det jo godt være, at det skal ses
som en fortsat bearbejdning af det historiske, og ikke noget, man afslutter bare med en rapport eller en betænkning. Og så kommer der jo den her 5-årige historiske udredning, som er ved at komme i gang, hvor der jo ikke er nogen begrænsninger på, hvad for nogle emner man tager op. Og der har jo været historiske udredninger i flere omgange. Der har været med de afkolonisering i start 0'erne, og så har der været om de juridisk faderløse, der har været eksperiment, og så nu spiralkampagnen, og så den her 5-årige. Altså det her med, at hvis man skal have en relation, en ligeværdig, respektfuld relation, Grønland og Danmark imellem, så er der ting, som skal op og debatteres, og i det hele taget skal vidensniveauet øges. På den politiske side er jo også altså med nogle klare linjer igennem historien. Altså man har oprettelse af forstanderskabsråd i første omgang på forsøgsbasis i 1850'erne, og så bliver de permanente i 1860'erne. Og der er tanken jo det her med, at man har en kolonial tilstedeværelse. Der er nogle samfundsstrukturer, som er blevet forstyrret. Der er nogle problemer, man skal rette op på. Og det er jo tanken med rådene, at man prøver at indgyde de grønlandske medlemmer med et ansvar. Altså de skal træffe beslutninger, de skal ind over retssager, der kører, de skal kunne hjælpe dem, der har brug for det. Man skal præmiere de dygtige fangere. Og der bliver også opbygget en eller anden form for klassesystem. Og egentlig, når man kigger ned i det, så er det nogle råd, som giver altså det grønlandske samfund nogle positive nogle tilbøjeligheder. Altså det er, synes jeg godt, man kan se nogle ting. Der er nogle ting, der vender, da man begynder den her proces. Og man snakker først også om, at den grønlandske befolkning skal selvstændiggøres. I denne her sammenhæng, eller i det her tidspunkt, er det nok mere, at man skal lære at tage ansvar for sig selv, og klare sig selv, og lægge til side, og hvad der ellers hører med i, at man tager det ansvar, der er i at få tingene til at køre. Men det er også med landsrådet, der så kommer i 1911, og kommunerådet, altså også hvor man viderefører de her tanker om at altså tage et ansvar, overtage kompetence, formulere holdninger til, hvordan udviklingen skal være. En af de specielle ting, jeg også synes, man kan byde mærke i, det er, at man fra relativt tid fra Grønlands side ønsker at bruge det danske sprog til at fremme udviklingen. Og der er man så mere tilbageholdende fra koloniadministrationens side, altså Grønlands styrelses side, fordi man tænker, at det ikke vil være til gavn for samfundet, og potentielt kan det betyde altså en negativ udvikling. Men det er jo noget, man fra Grønlands side ser som den vej, man skal gå. Og der er jo så i styrelseslov fra 1925 indskrevet, at dansk bliver et skolefag. Og jeg synes også, noget af det er jo også, at man har nogle magtrelationer mellem Grønland og Danmark. Man har et politisk system i Grønland, hvor man jo godt kan komme til orde. Og så kan det jo godt være i sidste ende, at beslutningerne bliver truffet af det danske statsapparat. Men det er ikke så entydigt, fordi der er gode muligheder for at få ting igennem fra Grønlands side. Det kan godt være, at der er mange, som ikke er enige med mig i det, men det er sådan, jeg ser det. Det kan man se i de kilder, der er fra landsrådet, fra andre organer, fra de her udvalg, der bliver nedsat. Altså fra Grønlands side har man ikke nogen forbehold med at komme med holdninger, komme med ønsker og komme med forslag til, hvordan tingene bør være. Og så er det ikke alt, der går igennem, men det er en hel del, der gør det. På billedet er det Erling Høegh, som bliver den første valgte formand for det grønlandske landsråd. Man har sammenlagt landsrådene i start 50'erne, og så får man så retten til at vælge sin egen formand. Indtil da har det været altså den øverste repræsentant fra staten, altså landshøvdingen indtil da, og før det var det med de to landsråd, var det landshøvdingen eller landsrådene,
og længere tid før det var det inspektørerne. Så du kan også se det her med, at man skridt på skridt overtager ansvar fra Grønlands side og får altså større og større mulighed for at præge den udvikling, man sigter på. Og som vi var inde på tidligere, kommer der så en ny generation i 60'erne og 70'erne, som ser tingene anderledes, som også kritiserer altså den politik, der ligger bag modernisering af Grønland. Og man har det her ønske om, at man ikke længere skal fjernstyres, man skal styre Grønland fra Grønland af grønlændere. Og det er jo meget det, der ligger i hjemmestyretanken. Og så skridtet videre selvstyre og med den her klare plan for, at man på et eller andet tidspunkt opnår selvstændighed. Så har der været en hel del polemik siden januar i hvert fald med Donald Trump, som har udtrykt nogle ønsker om, at Grønland skal være en del af USA. Og der er ikke videre opbakning fra Grønlands side. Det er ikke en prioritet, man har fra Naalakkersuisuts side. Men opmærksomheden har givet en anden dynamik mellem Grønland og Danmark og også Færøerne. Altså der er nogle andre rammer. Der er en erkendelse på dansk side af, at man skal inkludere og man skal inddrage grønlandske og færøske holdninger. Og det er jo også ganske positivt for Grønlands side. Det giver også et større ansvar, men det giver også en række muligheder for at tiltrække investeringer, for at øge samarbejde med omverdenen, for at skabe økonomisk vækst. Ja, senest var formand for Naalakkersuisut i Strasbourg og fortælle om de altså rammer for samarbejde, man fra Naalakkersuisuts side ser i forhold til EU. Så al den her polemik er jo, selvom den kan være urovækkende, så er det også med nogle gode muligheder for udvikling. Jeg har et billede af Julie Hardenberg, som jo altså pointerer det her med, at man har en relation Grønland og Danmark imellem, og der er nogle ting, man jo helt klart skal kigge på, som man også skal snakke om, som jo er en væsentlig del af den samfundsudvikling, som pågår. Og det er jo godt at snakke om tingene, og godt at sætte ord på de ting, der har været. Og man skal jo også finde andre måder at kunne kommunikere på. Og der tror jeg egentlig, at den danske regering har været altså helt anderledes aktiv i forhold til Grønland siden januar. Altså det er et helt andet setup, man har fra dansk side i forhold til Grønland. Så der er jo noget, de også prøver at gøre bedre. Det er, der er jo nogen, der kritiserer det i Grønland, at man bevæger sig længere væk fra det her med at kunne klare sig selv økonomisk, hvis Danmark pønser penge i forskellige områder. Men altså der er også, den ordning er jo også, at Danmark i henhold til de ansvarsområder, de har nogle ting, de har forsømt. Så jeg tror egentlig, det i sidste ende er på sin plads, at man er altså mere gavmild for dansk side omkring at poste penge i justitsområdet eller forsvarsforlig, eller hvad det bliver. Altså der er nogle ting, man også skal prioritere fra dansk side, og prioritere anderledes, end man har gjort tidligere. Nogle af de ting, man hørte i valgkampen her i foråret, det var også, at status quo er ikke en mulighed. Den nuværende ordning, det er også noget, man hører fra Færøs side, altså at man ser nogle begrænsninger i den nuværende ordning. Der er nogle ting, man fra Færøs og fra Grønlands side gerne vil have anderledes. Færingerne er lige blevet medlem af verdenshandelsorganisationen WTO, og det er jo noget, som blev prøvet igennem en længere juridisk proces, Danmark og Færøerne imellem, hvor man så fandt ud af, at selvom grundloven siger det og det, altså den danske grundlov, så er der nogle muligheder for Færøerne for at agere som selvstændig, altså enhed på den større scene. WTO har ikke
krav om, at man skal være et selvstændigt land. De opererer med 12 områder, og der er Færøerne i 12 områder, så det kunne sagtens lade sig gøre. Potentielt kan sådan en afgørelse også betyde noget for Grønland, og det er også relevant i forhold til blandt andet Nordisk Råd, hvor der har været nogle problemer. Grønland har altså i hvert fald på formand for naalakkersuisuts side sat deltagelse i Nordisk Ministerråd på pause, fordi man er opdelt i en A- og en B-klasse, eller en første og en anden klasse, kan man måske også kalde det. Og der er en revision af Helsinki-aftalen på vej, om man vil deltage på Grønlands side. Det er ikke afgjort endnu. Og der er jo selvfølgelig også et spørgsmål om ressourcer, mandskabsmæssigt, pengemæssigt for Grønlands side, så man kan ikke være med overalt, og man kan ikke være med på samme måde, som man kan i et land med en 100 gange så stor befolkning som den danske for eksempel, eller Sveriges vedkommende endnu mere. Så der er nogle ting, man må gøre anderledes, og måske også gøre smartere for Grønlands side, fordi der er en lille befolkning og begrænset med ressourcer. Og det er jo helt det samme for Færøerne med en cirka tilsvarende størrelse befolkning. Men ja, der er i hvert fald også bevægelser på den front. Og der kan man sige, at Island har jo også fungeret som en eller anden form for rollemodel for den fremtid, man ser for sig. Altså, Island var også en del af Danmark, blev selvstændig i 1918, fik en personalunion, hvor Danmark varetog ansvaret på blandt andet sikkerheds- og udenrigspolitikken. Og så under 2. verdenskrig udråbte man Republikken Island, mens der var dansk eller tysk besættelse af Danmark. Og der har man så også evnet at skabe et samfund, der fungerer med en stærk økonomi og med en veluddannet befolkning. Så selvom man er få mennesker, så er der jo muligheder, som man så selv altså får ansvaret for selvfølgelig. Og noget af det andet er jo også, at man fra Grønlands side har tilkendegivet, at man opfatter sig selv som en del af den vestlige alliance, altså vil være som selvstændig, søger om optagelse i NATO, og man har en relation til EU, som man gerne udvikler, og i andre sammenhæng vil man jo også gerne være deltager på den større scene. Så er der lidt yderligere materiale, hvis der skulle være lysten til at dykke yderligere ned. Der er en kolonihistorisk bog, der kom i 2017, hvor der også er et bind om Grønland, som er den nyeste opdaterede historiske fremlæggelse af altså den koloniale fortid, historie, man har i Grønland og i relation til Danmark. Og der er kommet en udgivelse, Trap Grønland, som jo også er et opslagsværk, en encyklopædi, som også ligger tilgængelig online i det, der hedder lex.dk. Så ja, hvis I ikke kender dem, så er de gode at bruge. Så er der en synes jeg, meget underholdende podcast, der kører. Den har ikke kørt så længe, men det er med Arneguluk Kleist og Heini i Skålini fra Færøerne, og så en dansk journalist, Lars, ja, nu kan jeg ikke huske hans efternavn, men i hvert fald, hvor de diskuterer de ting, der er i relationerne mellem de tre lande. Og så er der kommet en helt fantastisk historiebog, som gennemgår hele den historiske udvikling, set fra Grønland. Den er også ved at udkomme på Grønlands. Det er undertegnet af Bo Lidegaard og Mira Kleist, som har skrevet den. Og så er der jo også dokumentaren, som DR producerede ellers i anledning af 300 år for hans æde i 2021. Den kom så lidt forsinket i 2022, hvor man i 4 afsnit beskriver tiden efter hans æde frem til cirka i dag. Ja, og jeg går ud fra, at den sagtens vil kunne bruges i undervisningsøje med også.